ting. Nu skal vi også lige give lidt plads til 3F. Det er vigtigt, at vi ikke opfører som dem. Så jeg opfordrer alle til at holde en prober tone. Få en øl, få en pølse, hygge, smil og sige hej. Det med mudderkasteri, det er de bedste til. Og lad dem åbne i deres egen lort. Jeg ved ikke, om det horn det virker bedst på. Super godt. Starter lige med at sige stor tak til alle de støtteforeninger, der har været med til at arrangere det her. Alle håndværkere. Vejle Taxer, som også er ramt af blokade. Det må jo ikke have kunder her mere. Så hvis I skal bruge en taxa hernede til, så skal I bede om at blive sat af ved 3F. Det interessante der er, hvis 3F ikke bryder sig om det, så må de jo i princippet konflikte sig selv. Og Vejle Taxa ikke også må komme hos dem. Men jeg synes, at jeg vil give ordet videre, men så håber jeg, at vi holder den prober tone og lader mudderkasteriet komme på de gode veste.